alle sammen. Velkommen til denne video. Jeg må begynde at lave Q&A her. Det er jeg glad nu. Så jeg har bedt jer om at stille mig en masse spørgsmål på Instagram. Og til at starte med, så tænker jeg nok, hvorfor jeg sidder i en fucking ørken. Og det er simpelthen fordi, jeg har problemer i røvhullet lige nu. Så jeg er i en flad sanddynger, som ligger i Death Valley i Californien. Og jeg er virkelig en ørken. Jeg ved godt, der er mange ting, der og jeg har en lille pik. Så er det bare en grøn skærm. Nej, jeg er rigtig en ørken. Se, jeg stammer rundt i den. Rigtig. Ej, skal I lige se omkring, hvor jeg er? Jeg er her lige her. Har fadet smart. Jeg tror, solen går ned om et par timer. Og her er Troels, min nevø, som er med. Fucking svækning, han har det lidt dårligt, fordi der er 42 grader varmt. Nå, lad os kigge på det. Hvilken farve underbukser har du på? Det ved jeg sgu da ikke. Farve. Er du ikke sådan en YouTuber, der ingen husker at glemme? Kan du lide havregryn? Det kan jeg godt. Jeg spiser det nogle gange til aftensmad, eller til aftensmad, mener jeg. Aftensmad. Okay? Så underlig er jeg heller ikke. Hvad er det sværeste, du har prøvet at glippe? Det er sikkert mit lækre garn, som jeg kan lide. Det er sådan en omfattende protesyre, som man bruger flere fucking timer på, og alt muligt pis og sådan, ja, ikke? Apropos lokationsrejser. Jeg sidder lige nu på Star Wars lokation. Hvis I har set Star Wars Røvens Duft, Så lige her, hvor C. Freedy og Peter Pedal står og diskuterer. og Arthur og Minimøjsene, det er en rigtig god film også. Den kan jeg rigtig godt lide at må se. Hvorfor hader du sorte så meget? Det ved jeg ikke. Jeg blev faktisk tørstig. Man må jo udnytte. Hvor gammel er du? Det er sådan et spørgsmål, jeg hele tiden ser. Der er virkelig mange, der skriver i mine kommentarer. Hvor gammel er du? Okay, skal vi tage den en gang for alle? Jeg er... Ja, Hill Hayers. Er der ikke nogen, der prøver at google med? Hvor gammel er... Top Go. Se, allerførste link på ABCD1. Så hvor gammel jeg er. Der står også, hvor jeg er blevet født. Har du nogen dyr? Ja, men den er død. Hvad er dit fulde navn? Niki Dopgaard. Glømbeglade Halberg. Ej, hvad er Niki Dopgaard? Pizza eller burger? Pizza. Okay, jeg bliver spurgt om, hvad er min yndlingsfilmrejse? Og det er helt klart Peter Pedal og Star Wars rejsen der, fordi jeg kom så mange spændende steder. Og den sværeste rejse og den hårdeste rejse, fordi jeg blandt andet er i en ørken, som der er 42 grader varmt, og jeg var på den blå planet i København. Fast i en snestorm. Men det var en virkelig fed rejse. Mega spændende, og jeg fik en fed video ud af. Hvordan er du så god til at redigere? Ja, tak. Altså, det har været min interesse siden det var en lille dreng, hvor jeg har leget med mine venner. Og med film og begyndte at vi at klippe, og så prøvede jeg bare god til det. Og arbejder også nu professionelt, ikke? Sådan, hvad er din yndlingsfilm og spil? Jeg tror min yndlingsfilm, det er den der Dino for fuld udblæsning 2. Og mit yndlingsspil, det er nok et lidt ældre spil. Minecraft 2, udgivet af NAS. Fra 1990, tror jeg. Jeg har det varmt. Jeg har også lidt hovedpine. Spiser det ikke råt. Det er ikke en challenge-video, det her. Har du nogen søskende, og hvis ja, hvad hedder de? Jeg har 2 brødre, der hedder Kenneth og Kenneth. Og så har jeg 2 søstre, der hedder Dynke og Fnuki. Ej, fuck, jeg dør af den her hede, mand. Hvordan med dig at huske med hinanden? Vi har faktisk lavet en video for sjov om, at vi bare stødte ind i hinanden og begyndte at slås. Men i virkeligheden var det min nye blåvand. Fordi han havde set nogle af de der grafikting, jeg har lavet på natholdet og sådan noget. Og var virkelig interesseret i at få dem med i sine videoer. Og så var det, at han gik ind og købte nogle rundestykker. Spurgte, om jeg havde lyst til at lave en video med ham. Og det sagde selvfølgelig 9,95. Begyndte vi at skybe lidt sammen. Han bor i Jylland, jeg bor i Nordsjælland. Så fik vi den gode idé om at lave prank war-serien. Nå så kom han over til mig, og så filmede vi bare, jeg tror bare til to dage på de 2 første afsnit. Så endte vi bare samtidig med at blive rigtig gode venner, så jeg er bare fucking irriteret over, han skrev til mig. Hvordan har du med at fans ligner Muth? Det er selvfølgelig ikke så fedt. Jeg har aldrig nogensinde rigtig haft fan med mus og computer og sådan noget, men at hvis mennesker også skal ligne det, så synes jeg bare, det er irriterende, og jeg synes, det er ulækkert. I må gerne komme til den her ørken, hvis I kan finde mig. Jeg gider bare ikke sige alt muligt lækkert til jer. Er du mest hunde- eller kattemenneske? Gæt! Hvilken bil er din yndlingsbil? Jordbær med gelato? Helt klart. Sådan skal jeg have en dag. I lilla? Undskyld mig, hvis jeg ikke når at læse alle jeres spørgsmål. Men der er altså kun 495 spørgsmål. Skal jeg skrive et spørgsmål? Ja! Rul dig sned, når det bliver koldere. Nej tak, jeg er også på en Star Wars lokation, der er 42 grader varmt. Ser du andre YouTubere? Ja, det gør jeg. Jeg ser selvfølgelig alle de andre danske YouTubere. Og folk, der ikke er tabere. Men primært så kan jeg bedst lide Mr. Beast og PewDiePie. Jeg ser Boogie. Jeg ser Bono. Og Cinemassacre. Ser sådan lidt af hvert. Hvis du fik muligheden for at bo i Middle-earth, hvor i Middle-earth vil du så bo? Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Hvorfor stiller jeg mig sådan noget? Lad være. Stop! Hvad er din yndlingsepisode af Star Wars? Og det er klart Star Wars episode 5. De vise sten. Hvorfor har du skiftet navn fra Svensson? Hvis I har set nogle af mine helt gamle, eller de der videoer, hvor jeg reagerer på mine helt gamle videoer. Det var lille, der hed jeg Svensson, som man kan se. Jeg vemser en rigtig ved kone og børn. Det er ikke i orden. Jeg synes bare, det er meget tungt med kone, børn, kæreste. Det er lidt for langt.
Hvad sagde dine forældre til, da du var lille og lavede film eller comedy? Slået mig og sådan noget, og altså, de har puttet mig op på taget, og så låst mig ude i 5 dage eller et eller andet uden mad. Huset, det var sådan, jeg var ikke velkommen der, altså jeg blev bare lukket ude eller et eller andet. Ja, det er livret. Salat. Hvor lang tid tager din uddannelse? Jeg har sjovt nok ikke andet end gymnasiet. Og de fleste, der arbejder i film- og tv-branchen, som jeg selv gør, har faktisk ikke nogen uddannelse. Fanden, der er lige det, jeg lærte den i ørken, mand. Jeg håber, I nyder det. Og I synes, det er flot. Jeg synes bare, det var lidt mere spændende, end bare at sidde hjemme foran min computer som altid. En ordblind eller noget. Det kan jeg ikke lige læse. Hvis du skulle være et dyr, hvilket dyr ville det så være? En myg. Kan du godt lide at læse? Ikke rigtigt. Jeg læser næsten aldrig. Jeg gjorde før i tiden. Jeg kan bedre læse film. Skal du på ferie i år? Og hvis ja, kan du så filme det? Jeg er på ferie nu, og jeg filmer det nu. Har du haft kæledyr som barn? Ja, jeg havde en kat, der hed Miv. Hvis du var på Nødø, hvad vil du så tage med? 3 ting. Turbodrevet åndedrætsværn. Hvad er din yndlingsfis? De stille. Hvad er din yndlingssodavand? Hvis du ikke ved, hvad min yndlingssodavand er, så ser du ikke nok af min video. Hvilken Disney-park kan du bedst lide? Jeg har været i 4 Disney-parker. 4 ud af de 5 i verden. Og jeg synes, den i Paris er den sejeste. Og det er jo meget heldigt, for det den er tjettest. Den er fucking blevet varm, den her. Hvorfor startede du på YouTube? Jamen, jeg lavede jo også YouTube langt før YouTube overhovedet fandtes. Så det har bare altid interesseret mig at lave videoer. Hvilke dyr er du mest bange for? Hvad for nogle dyr er nøjeren? Okay, hans hund siger han, det er rigtigt. Jeg er ikke så glad for hunden. Jeg er faktisk lidt småkvangen for dem. Hvilke kamera bruger du? Jamen, der er mange, der spørger mig, hvilke redigeringssoftware jeg bruger og sådan noget. Og hvilke kamera jeg bruger. Det står alt sammen i beskrivelsen der på alle mine videoer, så I kan bare gå ned og læse det der. Hvordan fik du ideen til at komme ud og se filmlokationer? Første gang jeg tog til Hollywood, ikke? Så det var i 2013, jeg synes det var spændende at opsøge nogle filmlokationer. Og så var det bare, jeg fik ideen samtidig om, at det kunne være meget sjovt at lave YouTube-video ud af det. Så det var bare sådan, det startede på en ferie, hvor jeg havde lyst til at se filmlokationer og sådan. Fandt bare på at lave en video ud af det samtidig. Hvad er dit mærste mareridt? Bepsi, bruger jeg. Det kan jeg virkelig ikke lide. Hvad hedder din mor og fader? De hedder Adolf og Hitler. Hvilken bil har du? Jamen, jeg har en pumpecykel. Hvem er din bedste venner? Jamen, det er helt klart Alexander Husum. And so Jacob Julesgaard, som jeg laver Challenge Friday with. Jeg har fået selskab, der står en person meget langt deroppe. Jeg troede, jeg havde ørken for mig selv. Hvis du ikke hed Nick, hvad skulle du så hedde? Det kom Keen. Hvordan blev du venner med spørger Kasper? Jamen, vi arbejder begge to på nordisk film. For 5 år siden. Så jeg tror, det var det her, der arbejdede jeg på natholdet, og han sad på et TV2 Zulu-program, der blev lavet ude på min arbejdsplads. Faktisk med mange af mine samme kollegaer. Hvor høj er du? Jeg er 1,64. Hvornår startede din interesse for film og redigering og så videre? Jamen, det startede i 6-7 års alderen. Det var faktisk fordi jeg så Star Wars. Min far han tvang mig til det, fordi jeg syntes, det var på tide, jeg så dem. Så fik jeg bare interesse for filmmediet og begyndte at lege. Misbrug mine venner mod deres vilje, så de blev hjemme fra skole i længere tid og bare, legede hos mig og var sammen med mig, så jeg ikke var alene nogensinde igen. Mine forældre, de bare skuffede mig hver eneste dag og var sammen med mig hele tiden. Det var lige lidt. Hvor mange penge bruger du på cola om ugen? Det ved jeg ikke. Men jeg køber som regel en ham om ugen, så hvad er det? 1 trilliard kroner. Hvad er din yndlings Stephen King film? Det er det med ham Happy Meal-clownen der. Er du bange for edderkøbet? Nej, ikke som sådan. Jeg kan ikke lide dem, men jeg er ikke bange for dem. Der er faktisk sorte enker herude i ørkenen, har jeg læst. Hvilken Harry Potter-film er dine yndlings? Det er helt klart 6'eren, den hvor Hermione er lækker. Hvis du skal have en anden hårstil, hvilken? Helt klart det. Hårstil Simon. Helt rødt hår. Og så skulle jeg hedde Firestarter. Kommer du til at lave en ny sang? Ja, på et tidspunkt. Altså, jeg spiller meget musik, og kan godt lide at lave musik, så når jeg lige finder på noget sjovt at lave en sang til, så det vil jeg... Og så står jeg rimelig spørgsmål til Q&A Radio. Jeg håber, jeg synes, det var interessant, og jeg nytte den her flotte location her ude i ørkenen, Californien. Så den tak, fordi du er med. Husk at subscribe og like og til min kanal, ikke også? Ses!